Hej, jeg hedder Carla Lind Brixen. Jeg er ansat som lærer på Børkop Højskole, men til sommer der skal jeg holde et seminar på Hjallerup Bibelcamping om 9 trostier. Der er rigtig mange måder at være sammen med Gud på, og vi er meget forskellige som mennesker, alt efter hvad vi foretrækker, når vi skal være sammen med Gud. Om det er en tur i naturen, om det er helt alene for sig selv på et værelse, om det er bøn, om det er bibellæsning, om det er at skrive et digt eller at skrive en bøn. Og det er det, som de 9 trostier åbner perspektiver i forhold til. Og det handler både om at prøve nogle nye ting af, som man selv synes kunne være interessant, og hvor man måske får endnu mere ud af sit liv med Gud. Men det kunne også være at forstå andre mennesker, der har nogle helt andre trostier, så man pludselig kan se, når det er derfor, han så gerne vil hen i en kirke, eller det er derfor, hun bare skal ud, når hun skal have nærhed med Gud. Det glæder mig rigtig meget til at udfolde sammen med jer. Vi ses på Hjallerup.